Kom nu, Henrik, mand. Jeg bliver tom. Jeg er ude. Jeg har 24. Jeg er ude. Jeg er ude. Jeg har 24. Jeg har ude. Ja, sådan der. Ota Jytä uudestaan vähän tehdä. Salut på 6, jeg kommer. Skål. Jeg er ude. Jeg har 9. Dum, han er en Artram.
Drenge, for helvede! Henrik, smil til kameraet. Ja. Han er ret god. Ja, okay. Han er ret sikker på bolden. Han er en god point guard. Så set Henrik lige før, dreng. Eller, dreng. Altså, hvornår jeg stod der kampen derovre fra? Altså bare det må han opføre sig på her de sidste 2 minutter. Ja. Helt skidt. Helt skidt. Altså, det der drive, der er noget så tyndt ud. Ja. Og så det der med, at han bare siger, åh, nu kæft, dreng. Det er bagud, de. Det sutter. Altså, det er dårligt. Ja, altså værløst. Det der, det er lortehold, vi spiller med. Du forstår det? De spiller også mod noget. Ja, men sådan, jeg forstår så ikke. Altså, det der hold vil måske tabe til Aarhus i den danske række. Altså, det er virkelig dårligt. Steph Curry. Prøv at se Henrik. Prøv at se det! Der var højdeforskel. Han hopper ikke efter. Henrik, sindssygt. Han er helt væk. Jeg skal kommentere en masse på Henrik. Jeg ser den nemlig bagefter. Jeg vil gerne høre mig kommentere sådan alle de lorteting. Det er en masse positive ting. Nej, for dig, Han ser godt Henrik. ud på banen. Nej. Det gør han. Så, Mads Brøndkak. For vi kan aldrig ramme den, hvis vi er helt Patty. Patty Punani. Ja. Ja. Good shot. Adam. Han spiller
Til sidste år spillede han i USA på prep school. Altså før det, så kigger på Stenhus College. Ellers har han altid spillet i Værløs. Så nu spiller han i Værløs igen. Hold nu kæft. Can you please start counting at both ends? Some pussy basketball right here. It's nothing to do with men. No, we good defensive team. Ja. Det var nok det mest hype, vi har været hele turneringen. Det er lige nu. Det er lige nu. Ja, måske da Ola han havde et sindssygt blok her i går. Nej. Nej, her. Lad på mit blok. Det er du ret i. Det er du også. Jeg blev bedre til det. Ja, men du skal fandme have det væk, fordi du skal fandme blive god til det. Ja, ja. Kan leve op til din hype, deroppe. Ikke spille deroppe. Ja, jeg blev bedre til det. Jeg blev bare med at ligeglad. Fuck det. Ja, så er der Ulla. Han er dum at se på. Lige nu, du er helt væk. Jeg laver stude. Se det der mave. Oh. Kom nu, drenge. Hvor var bolden egentlig henne? Nå. Nej! Bare fik 8. Sygt. Sygt nej. Se nummer. Se stude. Det bliver han glad for til gengæld, fordi jeg har snakket skrald til ham hele kampen, så det bliver nok sjovt. Hvad? Han har altid været god. Der er bare lige nogen, der er ikke nogen, der lægger mærke til ham. Han er meget undervurderet. Nej, det burde ikke tælle. Hey, 4! God damn it, de er fucking awesome! Han er den største. Altså, hvad er det, Ulla laver? Det er så sjovt.
Oh, ho. Hey. Ja, Patty! Yeah! Kan ikke filme sådan her, så var han er bare mega undervurderet. Han er jo også lille. Ja. Jeg hører det hele. Han kan høre det hele. Det var dårligt, vi spiller sammen. Prøv at se, Ola. Helt slasket. Igen, mega sur. Fandme griner. Nu sætter han sig noget. Prøv at se ham, nu sætter han sig noget. Så Patty skud. Hold nu kæft. What? Det gør han aldrig. Jeg filmer jeg ikke. Jeg filmer sådan derovre. Bare roligt. Altså, I kan ikke se. I er der ikke. Altså, I er der ikke. Perfekt. Hvorfor skal de blive ved at stille sig ind foran de andres fucking skyld? Jamen, de ødelægger mit job. Vi ses, brate.
Hvad gør I, når I laver en one? Vi var lige ekstremt kedelige. Vi var ingen af skide. Det var sådan. Altså, det er ingenting. Jeg laver aldrig en one, så jeg siger ikke noget. Hvis jeg laver et eller andet sejt, så bliver jeg altid så forbi, og jeg bare løber hjem i forsvaret. Jeg når ikke at sådan celebrate det. Det er ikke så godt. Jeg er altid så overrasket over mig selv, at det er vores også. Kom nu med, Stine. Dammit. Wow. Hvad? Ja. Ej, det er ikke det rigtige tegn. Det var sådan noget, et eller andet. Jamen, det er sådan noget der. Det er det, han gør. Oh shit, han skyder.
Thank you. Ah. Oh. Hold nu kæft. Ja. Det er altid. Det er også overraskende, det han gjorde lige der. Mellem benene bag med ryggen. Det gør han ikke så tit. Ja? Selvfølgelig. Selvfølgelig, det er hygge. Er med til at kommentere på Henrik eller Ulla? Bare sige en masse lort om ham. Fuck, det var lidt. Du måtte, Henrik. Goddammit. Er det hans video, eller hvad? Er det sådan... Ej, det er Adams video. Nummer et eller andet. Han er ikke på banen. Nummer 8? Ja. Han skal recruites på college. Han skal have sådan en recruiting video. Så skal han jo lave noget. Jeg skal ikke lave noget. Han skal lave noget. Ja, skal han jo lave noget. Ja, ja. Fedt, men kan du se den, når det er der, hvor du filmer? Ja. Fuck. Men jeg filmer også nummer 4. Eller jeg filmer hele holdet, ikke? Jeg filmer bare hele kampen, så alle kan få den. Men mest fordi, at de skal på college. Nummer 4, Johan, og nummer 8, Adam. Skal de, eller prøver de? Prøver, de skal også. De skal nok komme på college. Men så skal de jo sådan... Skal de så ikke sådan betale selv? Jo, det skal de nok. De skal nok betale et vist beløb selv. Men får de sådan en halv scholarship eller hvad? Et eller andet den stil. Kan man godt det bare? På bænken, man kan sidde på stolen. Men hvorfor filmer jeg det her? Hørte du Henrik dernede? Det var sjovt, han ville have haft. Til kameraet. Der blev kaldt skridt på Henrik dernede, ikke? Kunne du godt høre det? Det var sådan i starten, der blev kaldt skridt på Henrik dernede, ikke? Så sagde han sådan, eller lige før der blev kaldt skridt, ikke? Så sagde han, har bare ikke kaldt skridt på, ikke? Og så kalder han skridt, og så råber han bare lyd af det. Sådan er Henrik. Han er helt væk. Hvorfor filmer du det? Jeg ved faktisk ikke, det er så tændt. Hvad? Oh, but that other game was a really nice game, but like it took so long. We started 20 minutes late. We started late. It just Caught up. yeah, that was why, but it just felt I like think our foul count was no more than 12. it was, but like the game was oh. The game, they were ahead by like 50 or something at some point. They just started raining threes on them. That was pretty sad. There should be a mercy rule here. Once you get up to what, 20, Yeah. by 20, game over. That was my score sheet yesterday. What do you notice by that score sheet? Ah shit. What is You had a game yesterday, only 2 fouls. Oh. Man. That was an easy game. Under 40 boys, they didn't touch each other. Nothing to do. You know, this is probably the baddest team in the whole Senior Cup, but we just suck. We just don't play basketball when we play them. It's so crazy. We can't hit anything. Oh. Fuck, det bliver han så sur over. Godt kæmpe, Henrik. Alt for. Det var baglinjen, der rykkede. Ej, jeg lavede den dummeste måde, det sidste hold, vi spiller mod. Henrik, du er en tosse.
What? I just gave boss. No way. Boss. What? Oh, that's right. No. Spiller har været spillet i liga. What? Are we winning? We should be. Spiller Henrik altid sådan her. Han har aldrig nogensinde været glad for en dommer. Nej. Han var negativ for en stadig på banen. Nej, det er meget hurtigt, for jeg mener, altså alle de kald, der går imod ham, det er bare fordi dommeren har over ham, og som bliver pissesur ret hurtigt. Men til gengæld, når han er virkelig energi i den, som er rigtig glad, så spiller han virkelig godt. Lige snart han flamer. Lige så han slammer, lige så hvis der sker noget godt på banen, hvis han har et godt flow eller et eller andet, så bliver han virkelig glad. Og han får bolden og sådan noget. Så noget som nu, ikke, så går det helt galt. Det går en helt no. Det er slet ikke. Det er det. Så er det bedst på den måde. That's it. We got it. Hvorfor faktisk filmer det? Ja, i 3 år, lige var det. Fordi Adam han skal på college, og Johan skal på college. Fordi hvis der kommer noget godt blok eller noget. Hvis der kommer en god... Nej, det er bare virkelig lortet kamera. Har han fået størrelse? Han jagter. Nej, han skal nok. Hvem skal ellers på college? Johan nummer 4. Division 3. Johan. Det var Mark Müller, Jørgensen, Fordi man kan altid komme på college. Det er ikke sikkert, at han får scholarship. Ja, Thomas Müller er kommet op på high school. Derfor er det spiller med den der trøje. Hvad er det, hans tatovering er af? Det er... Hvorfor har han det? Hvorfor må jeg... Er han katolik? Han siger, det er hans bedstemors i London. Hvad? Bedstemors i London. Skulptur. Wow, college! What the fuck, hvem er stjålet Stenhus' bånd? Adam fra Stenhus. Hvad fanden laver han på jeres hold? Fordi han er... Altså, han er jo færdig med Stenhus. Det er jo et gymnasium. Det er faktisk. College! Ja, altså, Adam er okay. Han kan godt komme på et Division 2, tror jeg. Et godt Division 2, tror jeg, han kan komme på. Hvad fanden kan man bruge det til? Collegeuddannelse. Ja, Patty! Største Adam nogensinde, Patty.
Så det var for farligt. Nu skal de væk derfra, de der piger. Nej. Nej, en fin godt. Det er fandme et godt billede, jeg får her. Hold nu kæft. Prøv at se det her billede, jeg får. Hold nu kæft, det er smukt. Hold nu kæft. What a bull. Hold nu kæft. Krasniki. Hello, Terry. Oh shit, han er dommer. Fuck. Ja, jeg skal filme ham, han er en fede unge. Okay, nej. Rører du unge? Ja. Rører du med? Rører du unge sådan? Du tænker sjov? Jeg tænker sjov. Nej. Nej, overhovedet ikke. Imponerende. Jeg tænker altid sjov. Jeg er kun sjov. Hvad med lokker, ved du det? Nej, det tror jeg ikke. Ja jo, hold nu kæft, der sker meget, hva'? Nej, Patty! Dammit. Skal du ikke ud og holde din fucking kæft? Han er jeg lige i gang med at filme, ikke? Dammit! Dammit! Hvornår Ola blev sådan en shooter? Nej, pisser dig at sige. Bør dig. Ola. Hvornår Ola blev sådan en shooter? Ola. Det er han ikke, eller? Jeg ved ikke, jeg kan høre, hvad vi siger her. Men... Ola, jeg elsker dig. Din svans. Okay. Ej, der var kraftigt, Ola, men det kunne du ikke. Du er ikke Blake Griffin. Siso! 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 Spiller tid. Ja. Hej, Niklas. Goddag. Ja, du må godt sidde her. Tak. Det kunne da være hyggeligt. Tak. Det er bare hurtig kvalitet. Ej, det er faktisk udmærket kvalitet. Siso! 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 Ja, tak. Siso! Siso! Ja, tak. Hvad så? Er du Siso! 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 Åh. Ikke super. Ola! Nej. Sidder jeg og hører lige nu. Ja. Hvad der godt grine af? Din hat er sgu da. Din hat er... Hvad var de griner med din hat?
Hvad sker der? Film hat. Og det er hurtigt hat. Det er den der hat, vi snakker om. Det kan ikke få noget footage af jeres fucking nederlag. Og jeg skal kigge af jeres længst bag. Det er superpower. Vi kan få jeres tip. Nej. Altså, hvor er vores bolde henne? Hvad? Hvor er vores bolde henne? Armen øre. Vil du have noget fjolletræk? Ja, nej, det vil jeg faktisk ikke. Ikke lige nu. Vi er stadig med, jo. Jeg troede faktisk, du snakkede om snus. Nej, det må du heller ikke få, fordi jeg er ikke så meget tilbage. Har du ikke noget snus? Ikke så meget. Må jeg lige få noget snus? Nej. Må jeg lige få en? Hvor meget har du? Jeg har rigtig lidt i. Jeg kan give dig en. Altså ikke en pakke, men jeg kan give dig en snus for den, jeg får. Der er problemer, det der snus, du vil give mig, det er ikke særlig godt i forhold til det, jeg har. Så køb det her. Det var fandme flot, stud. Åh, lad vi det. Numsen. Good. Shake. Alfa nummer 14. Luk ham ned, lad vi det. Bratte. Rebound. Ola fik rebound. Yeah. Stats. Prøv at se Ola, den slaske Adam. Det var fandme vildt, det der, hva'? Væk. Det er sådan en mini-version, synes jeg lidt. Altså, Svæv. har vi lige spillet mod? Stjæl Sisu lige i bolden. Fucking Sisu. Der ligger 2 bolde der, og jeg er ikke sikker på, om de er vores. Den ene er selvfølgelig ikke vores. Ja, den ene er vores. Jeg kan se herfra. Den ene er min. Det gider jeg ikke tjekke. Så lige den der sportingbold med. Lige væk på mig. Så lige begge to med. Lige væk. Morten. Nej, den ene er sporting. Ikke vores. Det er min. Hallo, det er min, det der, G. Nej, det er min, det der. Det er de kombinationsgave. Det er min. Er det kombinationsgave? Nej, den anden. Filmkampen. Ja. Godt, Stude. Ja, det er min. Ja. Ej, det gjorde du kraftigt ikke, det der. Det var totalt god timing, det der. Det er altid det der. Og det er en Adam. Det er dejligt. Woo! Yeah! Bare bliv ved. Taber de? Ja, dommer. Nej, what? Svig til kamera, Jonas. Hey, film scoreboard. De er foran for en gang skyld. Ja, vi fører. What? Make sense. Yes. Hvorfor vil han ikke lægge noget? Hvorfor? Det er sjovt. Det er så sjovt, jeg har ikke bolden til Ola overhovedet. Altså overhovedet. Ej, hvor var det lige. Nej, det kom ud på film. Patty, du er en Adam. Han er nummer 15, han er ikke ret god. Okay, film ham. Hvad andre sagde det? Fuck, han rock. Patty, det var ham. Fuck, det kommer til at være griner at se de her film på jer. Ja, det er super grineren. Altså, jeg har lavet så meget. Skal I alle sammen sidde og se det? Ja. Nej. Det er så sjovt. Det er sammen med træner. Nej. Jeg har pas. Ja. Yeah. Weak pull-up game. Skal vi lave sådan en roaster, og larme det bare herudfra? Jamen, det har jeg gjort. Bare roligt. Oh ja. Yeah. Der har været meget. Ja, den skal være der. Nick havde ikke siddet med os. Hvem? Nick Jensen. Nå, nej. Det gør nummer det. Henrik, hvis du misser den her, du er den største Adam med 15 år. Største Adam. Alfa. Facial. Ew.
Hold din kæft, Johan. Hvorfor har Ole Arne så grimme sko? Hvorfor er Ole Arne bare grimme i det hele taget? Alt for. Og se hvor sej han spiller. Ja, lige peger ud. Jeg glæder mig så meget til det. Vi har ikke set dem alle sammen endnu. Vi ser kun noget af det. Der er kun nogen af os, der ser noget af det. Det er fandme nogle gode shots, jeg har fået taget her, hva'? Ja. Ja! Ikke skridt der, nej. That's Sauber. Oh no, that's Sauber. Damn it. That's Sauber, ja. Jeg kan lide mange mener. Tak. Det er en pas. Og helt op i ansigtet på. Det er jo post-game interview. Havde du ham? Nå, det er fandme stødt det der. Fucking krammer. Hey! Skud lige en træer. Skud lige en træer. Skud lige en træer. Ola, min bratte. Ola. Ja. Kampen, rigtigt. Ola er kampen. Ola. Ja, kom igen. Det var Olas skyld, det der. That's our ball, goddammit. Det tænker jeg også. Det er altid vores Vi taber kampen. Det er meget sjovt at se. Ja. I går en træer nu. Sådan fucking svært at følge med hernede. Vi håber Ola. Ja, jeg kaldte den. Oj. Ja. Fight! Skal vi slås? Kom ind, nu. Jeg er med. Jeg har det på film. Kom nu, Ola! Ja. Vi vutter hans røv, Patrick. Vi vutter ham! Der er bare klaks efter kampen. Hvor kommer de der hoveder fra? Jeg elsker så ikke, at kan der ikke fejl deroppe. Shit. Det var weak, det der. Weak ass! Som angreb kommer ud, der er forsvarsspilleren. Det er jo well You know, this is a man's sport, right? Ja, let's go. Skud. Bare! Okay, sygt. Du er den dummeste i verden, Ola. Du er så fucking dum. Fuck, hvor er du lort. Hey, finish it up. Få din double tag. Jeg tror faktisk, det var min tennisfejl, det der. Fordi jeg trasher. Ja. Det er en team effort. Det er fordi, han ved jo godt, at jeg er en del af holdet, og jeg står bare sådan... snakker til ham, trasher ham. Nå ja, men jeg er ligeglad. Jeg kan fuck mig et vist, og jeg... Altså, jeg kommer ikke til at spille resten af sæsonen. Så de kan ikke aflevere, eller være med at aflevere bolden til mig. Jeg er egentlig bare med for at hygge mig sammen med drengene. You gonna miss it? Oj! Hey, gør det lige god, Lange. Hold nu fucking kæft.
Jeg elsker det bare altid stille, når vi skruer. Og det er bare sådan en crowd silencer every time. Ret sygt. Er det ikke bare sjovt at se en tabe? Jeg kan da ikke føle den nu. Hold nu kæft. Hvorfor? Du se, det giver bare af, mand. Fuck. Lad os se hende der. Lad os se, hvor dejlig hun er. Det ser på. Nej, vi fik det ikke. Det kunne den lortedommer stå i vejen. Oh ja! Så. Det er din skyld. Det er din skyld, det her. Patrick, lige derinde og hjælp ham. Patrick, lige derinde, så der er en Ja. Det kan jeg godt se. Skål studer. Og det er overhovedet nødvendigt. Åbenbart. Der var ikke fejl. Hold nu kæft. Han er ikke clutch. Han er ikke clutch. Der var ikke fejl. Det er faktisk virkelig behageligt at gå der. Damn. Jeg tror også, jeg vil gøre det. Som der var ikke. Sådan der noget. Det er sjovt, jeg var mere nervøs. Er der ikke net her? Er der ikke fucking net her? Jo. Måns 2. Overtræt han. Gustav, når du har set Josi knippe gulvet på Stine snap. Hvad gjorde hun? Hun knippede gulvet. Nå. Når du ikke set det på story? Nej, men vil du se? Jeg har en video af det. Det er et billede, jeg har af Josi. Ja. Vi har taget sådan et holdet billede, ikke? Oven i følgeren. Nå, er det det der dogface? Ja. Har du så det på gruppen? Ja. Fuck, hvor er hun grim, mand. Hvad fuck laver hun? Jeg har en video af en snap til det. Der er lidt lort, men det er fandme grineren. Du skal lige se. Hun er helt turned for sig selv. Bare. Meget spændende samtale, dreng. Det er fandme godt. Jeg har dem med på video. Jeg kan bruge flere. Hvad er det, vi siger? Hvad er Simi? Er han clutch, eller er han ikke clutch? Ja? Han er på store hænder. Det forstår jeg ikke. Ej, Henrik er faktisk en udmærket straffeskytte. Nu siger jeg faktisk noget positivt om ham. Han er en udmærket straffeskytte. Det siger jeg faktisk noget. Det sker ikke så tit. Det gør det faktisk aldrig. Altså, virkelig aldrig. Jakob, jeg har haft en personlig stratist på sagen. Hvad siger man er clutch? Clutch. Alt for. Du sætter mig på plads her, Henrik. Hokker. Jeg har ikke engang forstået det. Jeg er helt chok der. Ej, Henrik for helvede.
jeg se Henrik, det klamme Adam. Skal lige tage de sko? Det er sjovt at se de her videoer bagefter. Jeg sidder altid sådan, Tænd røv. Oj! Nej. Dæk med spørgsmål, Oj, det var is, det der. Lad nu være med at fejle. Hey, man of the match. Hvad så der nu? I'm best, baby! Hey! Hugga. Hey, Nick. Så skønt dig. Hey, Jylle. Hvor er I henne? Nå. Hej, snus. Nå. Har I været over og købt slik til mig? Nå, tak for det. Jeg tror, jeg kommer over til jer. Jeg ved ikke sikkert. Jeg vil faktisk også rigtig gerne se Sisse mod det der baskede finske hold. Har I snus? Jeg har ikke snus. Ved du hvad, jeg går bare hen og snus Okay, hey. Hey, skal du ikke lige noget op og hente snus for mig? Nej, kom nu, bro. Du kom sgu. Hvad med underholdende videotape? Nej, det er vildt brugt. Jeg glemte det helt. Jeg skulle bare hjem. Der var noget at styrketræne også. Go rebound. One card. Thank you. Okay. Mads? Han er en rigtig god skytte. Han bliver bedre og bedre. Han har sine ups and downs, ikke? Han har også spillet mod Luleå, der havde han også en 6-3'er.
Hvad? Er det nok, vi kommer til at tage opdagen næste gang? Ja, vi ligger det over på computerne. Så stiller vi det. Jeg tror, der er 64 gigabyte, så der er rigeligt. Jeg tror, der er nok til at optage... Jeg tror, der er nok til at optage 2. Det er ikke et særligt godt kamera at gøre det med, men det er okay. Ja, jeg kan godt se, hvad Oh! Skal til USA næste år? Har du en plads, eller skal du søge efter? Det kommer an på, hvad Jørgen de Lindeland synes. Okay. Han synes, jeg er parat og sådan noget. Er der nogen kontakt til derovre? Han er high school til det kan jeg godt hurtigt finde ud af. Jeg tror på high school, så er det jo helt klart. High school er lidt yngre, faktisk. Hvad? High school derovre, det er lidt yngre. Ja. Det er ikke mange af sådan nogle højder og atletisk god dyd. Det er det. Jeg vil også. Det er meget mere guard-fokuseret ungdomsspiller derovre. Der er meget mere guard-fokuseret ungdomsspiller derovre. Så når du ser en stor gut som dig, så er det ligesom god vej. Jeg vil også rigtig gerne afsted. Altså fordi jeg synes, det er lidt hårdt, og du ved, jeg går på Falconergårdens Gymnasium, spiller i Værløse. Jamen, det er ikke en vej så helt tiden. Det tager lang tid at transportere sig. Jeg vil bare godt bo et sted, og så bare være der 24/7. Så det er lidt provokerende. Det hjælper jo slet ikke det der. Ej, man. Vi har det vildeste publikum nogensinde. Hver eneste gang vi skruer, så er det sådan en crowd silencer. Det er helt sindssygt. Drenge, boks ud, mand! Goddammit. Vi har ikke nogen tilskuere med, jo. Vi er det eneste værløshold, der tager afsted. Hvorfor egentlig det? Hva? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg tror, det er første gang, han har skruet lidt op i den her turnering. Nej, det er ikke rigtigt. Du er bare en træner, vel? Det er han faktisk næsten også. Op igen. Yes. Ja, det er det faktisk. Det er godt. Det var lige
Hvorfor kalde den der fejl? Vi må nødt til at rebound. Så er der i USA, der kommer ikke til at kalde det. Nej, præcis. Den ligegyldige fejl. Rebound, man. Ref, why would he call that foul? It doesn't matter. Så træner jeg sagt, at der skal være game. Men hvis først er siddet Hvor gammel er de? Nej, så gør det. Jeg skal ikke få 97. Hvordan går det med Søren? Vil du gerne have en pik, eller hvad? Søren? Nej, Henrik. Ej, jo. Jeg skal ikke, jeg skal spørge om det. Ja. Ja. Ikke min, eller hvad? Jeg skal heller ikke have min pik. Hold nu kæft. Det kan det ikke, det der. Hva? Ja, ja. Det kommer med at bare røde. Nej, men... Jeg træner arme, så det er fucking hårdt. Jeg har trænet arme. Så det her, det er fucking hårdt. Altså, det her er hårdt. Det her, det er nemmere. Det er ikke noget med. Bare at sidde sådan her, for eksempel, det synes jeg er hårdt. Jeg er helt done. Ja. Fandme flot, August.
ret kraft turnering. Det er en ret kraft turnering. Nope. Nova, der spiller det andet. Vi spillede mod dem i Lund her i år. Vi tabte i overtid. Vi var foran med 3 point. Men de er semifinalen. Formentlig i finalen, fordi lige nu kører det alt godt. Det er så latterligt. Vi var lige ved at vinde mod dem. Det er en helt færdig snack. Og Södertälje, SFK, de er fucking gode, og de røg ud i kvart. Så hænger slet ikke sammen. Kan du ikke skyde på den her? Bare fordi jeg bliver nummer 4. Ja, fuldstændig. Claus, der er du monster-blokket. Au. Au, au, au. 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 Au, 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 Claus. Puha. Puha, Claus. Puha. Ah. Det gjorde alt det der. Hov, kampen. Ha. Ja, der var ikke så. Var der ikke en sådan der? Der var ikke kaldt angrefejl, det kunne Den ene kan blocking foul, den anden kan angrebsvej. Jeg synes, der er angrebsvej. Han lå lige ind i brystet på ham. Hvordan kan I ikke kalde en hold? Hold! Det er fandme en bash, dommerbeslutning. Har de rundet fjolletobak? Det tror jeg sgu. Yeah, Abercrombie! Abercrombie! Hvad er der med dig? Eller det var facial det der. Og bare snakke skrald. Men det har I også, det er også kommet langt med heroppe. Det kan jeg godt lide. Den 9. plads. Yes. Det er bedre end jer. Det er bedre end os. Det er bedre end os. Jeg tror faktisk også, vi ligger godt til i Så kan man ikke se den jo.
Henrik, jeg fik det ikke på video, så det er fint nok. Det er på YouTube. Alt for afgørelse. Hvad? Han er 97. Hold nu kæft, der blev jeg bange. Så chancen for den. Ja. Men han bliver altid så hype, når han ser chancen. Så nogle gange går det helt galt, ligesom det gør nu. Altså man kunne høre klasken. Ref, you could hear the slap on his arm. Isn't that a foul? I don't know. Det er mig, der klapper. Kunne I ikke høre det? Du har også støv. Selvfølgelig gør det ikke det. Det er lige meget. Didn't get the foul because you pushed first. Then he should have gotten an offensive foul then first. Oh. Sur, du behøver ikke være sur. Folk begynder at grine. Kommer altid trash også med. Det er nogen serie, det der. Sådan lidt forskelligt. I'm gonna say one more time, ref. I could hear the slap from here. I bet you could too. You should call that the next time, right? That'll be great. That's a bullshit call, ref. You know that. Are you throwing this? Yeah. Money! Yeah, you gotta. I think so. You gotta ask number 8. This is his iPad.
slatten med det der. Hvad? Han er rigtig slatten med det der. Men den der kamp, ikke? Enten smider han væk, eller så glemmer han, hvor den er. Det er altså hans undskyldning for ikke at bruge den. Jeg gider heller ikke. Nej, men du har sådan lidt mere fast hår. Om du ved, du kunne, altså... Du kan jo ligge. Kan du ikke, uden det falder ned? Jo, det kan han jo ikke. Han har jo ikke sådan noget fast hår som dig. Sidde og filme her, så kommer alle mine dårlige bemærkninger med. Og det tror jeg sgu ikke, at høre på. Du må slå lyden fra. Men alt det, jeg siger, det har med Elveren ikke tåle at høre. Elveren og ham for... Ja. Vi gør det selv, så det er ligegyldigt. Hvad siger du? Vi gør det selv. Siger du om ham, så det er ligegyldigt. Ja, er det tyder, eller hvad? Ja. Eller mangel. Ja. Kør mig lige herind. Og jeg nåede ikke at løbe herind til. Det var godt, du hjalp mig. Svært at tage en rebound. Han løb den anden vej. Hvad fanden er det for noget? Ja, det vil jeg også. Og reddet Jakob. Nydelig Jakob. Der var en lige for at kigge. Ja, sko er gået op. Den har vi altså ligesom luret. Den der. Han tænker det hele vejen. 23'eren, ikke? Han ved lige præcis, det er den, jeg laver, når jeg kommer ind her. Nej, der var vi så ikke klar på den. Nej, det vil heller ikke være. Lille pus. Det er simpelthen spild af krop. Det må man sige. Det var måske 8'eren, der lavede den krop der. Jeg har nok fået lidt mere ud af det. Han vinder den gale vej, ikke? 2 gange nu vinder han den forkerte vej rundt. Jeg ser ikke spillet, fordi han vinder den forkerte.
Jeg har faktisk mange gange syver med. Syver det meget med. Jakob. Og det er 9 point i træk, her. Skidt med det samme. Ja. Så er man selv, man scorer, når man er igen. Han har været spiller high school i år. Eller job. Noget, ikke mere. Han har spillet op i Stenhus, har han? Jo. Det er 5-6 år siden, nok. Det var mig, der lagde murstenene. Lad ikke, skal du vide. Det var lidt for sent, men jeg er. Vi er ved at støbe et på det væk. Skal lige have købt jorden først. Den Gustav, hvor langt det er vigtigt i det? Nej, det er altså det nåede det ikke. Det er en dårlig håndjern. Ud af 8, men 6. Det er fordi jeg skulle skudre, og det er næsten videre et sekund før. Gør det? Ja. Nej, hvor dumt, mand. Gør det det? Det lyder ved 1. Det er okay. Så man ved, man skal skyde. Afgået. Han brokker sig også meget. Det der, det er ikke okay. Nej, det er dårligt. Hvis man ikke spiller stærkt, så får man heller ikke stærkt. Det er det desværre altid godt. Selvfølgelig. Godt spillet. Han kan fandme gerne frem, så kan han bare løbe. Scorer fandme meget til herrefælden. Det spiller godt. Ej, hvor det dejligt nemt, hva'?
du lige gør det. Du har vundet nogle flere penge. Ikke? Bare vundet. Kom til den side, du fik. Imens. Hvor er det sørgeligt. Skal I gøre det samme lige eller 0-0? Er I venner med på Facebook? Er I venner med på Facebook? Er I venner med på Facebook? Fejl om bladet. Og så den næste kamp, det er også den vigtigste. Nu er det jo også en vej. Nu er det bare ikke længere.
Okay, Maja, men nu handler det ikke om dig. Ja.
vinder igen. Meget fred, du får en kasse. Altså, jeg ved ikke, hvordan det er, ikke? Så jeg kan bare til at flytte ind over hos jer. Jeg ved, der er frit leje. Ikke, Hansen? Hvad siger du? Vi spørger, om vi er blevet venner igen. Nej, vi svinger lidt til piger, gør. Vi arbejder hårdt på sagen. Vi har sådan lidt til at blive med os hele tiden. Bettina, hun prøver at rive trådene ud hele tiden. Mailer. Ja. Det har vi. Lidt. Prøv at undgå emnet så meget som muligt. Vi snakker lidt mænd i stedet, for jeg ved ikke, om det var klogere. Bettina er der ikke noget. Og det var faktisk på Mettes. Det var Mettes, ja. Hun er jo single til Men du har ret, Bettina snakker ikke så meget med. Hun sagde, hun kunne ikke få råd. Så var vi derinde, og der havde vi nok gjort det godt. Altså, da vi havde vendt jer to, så var der jo langt, så var det svært at komme videre. Sidder værløs og filmer, for han har faktisk spillet en rigtig dårlig kamp. Det er langt under der. Jeg troede faktisk, han var udlænding, så han ikke kunne forstå, hvad vi sagde, fordi vi taler ikke særligt pænt. Nej, om nogen som helst. Er der lyd på? Kun om værløs. Ej, jeg har lyd på. Ej, jeg er altid ønsket på at være løs. Bare jeg ikke skal spille basketball. Og det er Michael og Karin, der censurerer. Ja, det er orden, de kender os. De kender os. Jeg har kun drukket kaffe. Ja, der er lang vej til de der gin tonic i aften. Jamen, det kan vi gå glæde til nu. Vi har fået kaffe. Den var tiltrængt. Yasin vil gerne ud og spise med os i aften. Det synes jeg var rigtig hyggeligt. Jeg tager os to, sig mig. Nej, ikke os to, bare os som voksengruppe. Jeg tror, de trænger til lidt voksen først. Så har jeg set, at du kan selvfølgelig nå at vinde nu. Først har jeg set, at du vinde 2 dage. Ja. Og det skylder det sig fra. Ja. Har vi ikke set alle dem, der var? Ja. Har du ikke set 97 så kan vi vise? I går aftes. Det er ikke deres puljekamp. Jo, det gjorde. Det gjorde du altså. Det gjorde du altså. Jeg synes, vi var sammen hele tiden i starten. Det er nogle pæne skud, det er jo. Man godt aflevere. Og svunget. Ej, ja. Kæft, hvor er det bare. 3 sekunder! Hvorfor det var det ikke 3 sekunder? Det synes jeg var rigtig godt. Ej, det er Kæft, hvor er det. Du skal have det. Du skal have det. Det må godt få et klap. Ja.